hvad kan Gud egentlig ikke? Og med det samme, så kom jeg i tanke om det her, som jeg hørte, da jeg var knægt, hvor nogen siger til mig, hvis Gud han er så mægtig, at han kan alt, kan han så skabe en sten, der er så tung, at han ikke selv kan løfte den? Og den har faktisk siddet fast sådan herinde i lang tid og mange år, og jeg har tænkt og overvejet og gjort ved. Kan han det? Og nej, det kan han ikke. Selvom Gud han kan alt, så kan han ikke det umulige. Og så kom vi til at snakke om flere ting, han ikke kunne. Og så tænkte jeg, ej, det er simpelthen det er for fedt det her. Det er jeg simpelthen nødt til at dykke ned i. Så jeg begyndte at dykke ned i, er der egentlig noget, Gud ikke kan, ud over at skabe en sten, der er så tung, at han ikke selv kan løfte den? Og ja, der er faktisk rigtig, rigtig meget, han ikke kan. Jeg har kommet frem til 26 ting, Gud han ikke kan. Det kan altså godt være, at der er flere. Og hvis vi tæller den her med stenen med, så er der 27. Men jeg vil starte med at sige, at Gud han er omnipotent. Det betyder, han kan alt. Han er almægtig. Hvis vi læser Johannes åbenbaring, kapitel 1, vers 18, så står der, jeg, og det er altså Jesus, der siger det her om sig selv, jeg er alfa og omega, siger Gud Herren, han som er, og som var, og som kommer, den almægtige. Og det ord, der bliver brugt her for almægtige, det er meget interessant, hvis man kigger på det, fordi det betyder, at han er al regerende. Det betyder, at han, han er almægtig, han er omnipotent. Det er sådan et fattigt udtryk på dansk at sige almægtig. Men det betyder, at han er universel suveræn. Han er den højeste, han er den mægtigste. Der er ikke noget, han ikke kan. Det er faktisk det, der står i det her skriftsted. Og inden jeg starter med at lave den her lange liste, eller fortæller jer den her lange liste, han har sagt, af ting Gud ikke kan, så vil jeg sige, den første vigtige ting, det er at vide, at Gud han går ikke på kompromis med sin åndelige lov. Og derfor så er det faktisk enormt vigtigt at vide, hvad han kan og hvad han ikke kan. Han går ikke på kompromis, fordi når Gud har sagt, det er sådan her, det er, så er det sådan her, det er. Vi skal ikke forsøge at gradbøje Guds ord på nogen mulig måde, fordi det kan vi ikke. Jo, vi kan godt, men vi får ikke særlig meget ud af det, udover at vi bliver dybt ulykkelige, fordi at vi ikke kommer til at følge Gud. Så alle de ting, som Gud kan, men også de ting, som Gud ikke kan, det gælder for alle os, som er retfærdige. Og jeg ved, at der er rigtig mange, der har den der, jamen, er jeg egentlig værdig inden for Gud? Er jeg værdig? Er jeg egentlig retfærdiggjort inden for Gud? Er jeg god nok? Gør jeg nok? Er jeg okay? Og der er jeg nødt til at sige til dig, elsker du Jesus? Jeg håber, at jeg, der sidder herinde, siger ja. Ønsker du at være hellig inden for ham? Er dit hjerte der, hvor du er klar til at lade ham forme dig? Og hvis du er der, så pak alt det gøjemøg af løgn sammen, som djævlen han putter ind i dit hoved, om at du ikke er god nok, om at du ikke er værdig, om at du ikke kan få det Gud han har til dig, og om du lige skal gøre lidt mere og ændre lidt mere her og lidt mere der. Troen er en rejse. Gud han åbenbarer ting for dig på din rejse. Så tag det, når han åbenbarer det for dig og siger, wow, tak at du viser mig det her, og så handle på det. Prøv at tænk, hvis Gud han skulle vise dig det hele, og du skulle være perfekt fra dag et. Godmorgen. Det var der ingen af os, der kunne. Så tro på, at Gud, han elsker dig. Tro på, at det ikke handler om værdighed, men om, at han har kaldt på dig. Fordi han ønsker at være sammen med dig. Og du har svaret. Lad være med at prøve at finde huller i Bibelen. Lad være med at prøve at finde ting, som kan retfærdiggøre, at du ikke lige gider, og du ikke lige synes, eller du ikke lige forstår. Men prøv bare at tage Bibelen, som den står. Og når du gør det, wow, så er det fedt. For så er der rigtig mange ting, Gud han ikke kan. Jeg ved godt, det lyder fuldstændig vanvittigt og bagvendt, men det er faktisk enormt spændende. Den første ting,
Gud, han kan ikke løbe fra sine løfter. Det kan han ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Og der står faktisk i 4. Mosebog, kapitel 23, vers 19. Gud er ikke et menneske, så han lyver. Et menneskebarn, så han angrer. Når han har sagt noget, så gør han det. Når han har lovet noget, lader han det ske. Så første ting, Gud ikke kan. Han kan ikke løbe fra sine løfter. Anden ting, han ikke kan, det er, han kan ikke elske dig ubetinget. What? Det har du altid lært. Ja, han elsker dig. Men han elsker dig ikke ubetinget. Kærligheden er betinget af, at du elsker ham tilbage, og at du ønsker at følge ham. Hvis du ønsker at følge ham, så kan han elske dig. Så kan han virkelig udfolde sin kærlighed i dig. Men den er ikke ubetinget. Den er betinget af, at du vælger ham til. Der står også i Jakobs brev, bare lige for at understrege den, kapitel 2, vers 14-17, der står, hvad nytter det, mine brødre, hvis et menneske siger, at han har tro, men ingen gerninger? Kan den tro måske frelse ham? Hvis en bror eller søster ikke har tøj at tage på, eller mangler det daglige brød, og en af jer så siger til dem, gå bort med fred, sørg for at klæde jer varmt på og spise godt, men ikke giver dem, hvad lemmet har brug for, hvad nytter det så? Sådan er det også med troen. I sig selv, uden gerninger, er den død. Og der vil jeg lige sige, fordi jeg ved, at det her er et meget omstridt emne blandt rigtig mange kristne, der er forskel på at udføre troshandlinger, og så være slave af loven og udføre gerninger for at blive frelst. Der er kæmpestor forskel. Vi skal ikke være slave af loven, og det er ikke det, der frelser os. Men når vi elsker Jesus og tror på ham, så er det lydigheden kommer ind, og det er der lydighedshandlingerne kommer ind. Så Gud kan ikke elske dig ubetinget. Men når du har valgt ham og følger ham, wow, siger jeg bare. Det bliver fedt. Sikke dog et liv med ham. En anden ting, Gud ikke kan, det er, han kan ikke se igennem fingre med synd. Det kan han ikke, fordi han er hellig og han er ren. Og så kan man tænke, den dag man står ved porten og gerne vil ind, ah, men Gud, come on, det var bare en hvid løgn. Ja, vi ved godt, der har været 15 små hvide løgne, men det var bare en hvid løgn. Gud, han differentierer ikke. Synd er synd. Hvis du ikke omvender dig og beder om tilgivelse. Der står i Jesajas kapitel 59, der står der, Herrens arm er ikke for kort til at frelse. Hans ører er ikke for døve til at høre. Nej, det er jeres synder, der skiller jer fra jeres Gud. Jeres overtrædelser skjuler hans ansigt, så han ikke kan høre jer. Der står i Paulus brev til Romerne 6:23, for syndens løn er død, men Guds nådegave er evigt liv i Kristus, Jesus, vor Herre. Så det leder så hen til det næste punkt. Er det ikke bare spændende, hvad Gud ikke kan? Det er helt vildt. Gud kan ikke. Da-da! Han kan ikke selv synde. Det kan han ikke. Gud kan ikke selv synde. For det første, så er det ham, der er almægtig. Det er ham, der har sat loven op. Det er ham, der har skrevet loven på vores hjerter. Altså ikke den gamle Moselov, jødedommen. Men Guds åndelige lov har han skrevet på vores hjerte. Det er ham, der har bestemt, hvad der er ret og forkert. Han er herre over alt. Der står i 1. Samuel 2:2, ingen er hellig som Herren. Der er ingen uden dig, ingen klippe som vor Gud. Man kan ikke være hellig og samtidig være en synder. Det eksisterer ikke. Det fungerer simpelthen ikke. Vi læste også før i 4. Mosebog, hvis I kan huske den, Gud er ikke et menneske, så han lyver. Et menneskebarn, så han angrer.
når man har gjort noget forkert, så har man brug for at sige undskyld, så har man brug for at angre. Men det har Gud ikke brug for, for han synder ikke. Han kan ikke synde. Gud, han kan ikke være sammen med de uretfærdige. Han kan ganske enkelt ikke høre deres bøn. Og det vil sige, når man er uretfærdig, så er man ikke troende. Så har man ikke valgt Gud til, og så er man ikke retfærdiggjort i Guds øjne. Det betyder, at alle mennesker kan komme og råbe en eller anden bøn ud, og Gud vil ikke høre den. Med mindre, der står, jeg vil lige sige, der står, Herren holder sig fjernt fra uretfærdige, men han hører retfærdiges bøn. Det står i Ordsprogene 15:29. Men hvis en uretfærdig får øjnene op for, hvem Jesus er, og beder en bøn ud og kalder på ham, så hører han, og så er han der, og så kommer han, og så skal jeg love for, at wow, så er der fællesskab med ham. Det står i Johannes åbenbaring, der til menigheden i Laodikea, og come on, vi er også Guds menighed, der står, se, jeg står ved døren og banker på, hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind og holde måltid med ham og han med mig. Så der er så mange mennesker ude i verden, som beder til en eller anden Gud, de ikke ved, hvem er. Gud, kan du ikke lide, og kan du ikke lide? Der står helt konkret, at Gud hører ikke deres bøn. Men I, som har taget imod Jesus, er retfærdige, og han hører jeres bøn. Punkt nummer 6. Gud kan ikke tilgive dig, hvis ikke du også tilgiver andre. Der er simpelthen en klausul på tilgivelse. Ja. Jesus siger selv i Matteus 6, der siger han, for tilgiver I mennesker deres overtrædelser, vil jeres himmelske far også tilgive jer. Men tilgiver I ikke mennesker, vil jeres fader heller ikke tilgive jeres overtrædelser. Og du kan ikke blive retfærdiggjort i Guds rige, hvis du står som en bitter skid, for at sige det mildt. Det kan du ikke. Så ser Gud dig ikke som retfærdig. Så hvis du ved, du har noget herinde, du ikke har fået gjort op, noget bitterhed, noget utilgivelighed, så få det gjort op. Det koster ikke noget. Det koster bare et valg. Det betyder ikke, at det er okay, det folk har gjort, men det betyder, at du vælger at slippe den bitterhed, der nærer dig dag og nat, der kører rundt som en orm ind i dig og æder dig op. Giv nu slip. Læg dig over til Jesus. Han kan ikke komme til, hvis ikke du tilgiver. Han kan ikke. Uanset hvor meget han så gerne vil, han kan ikke. Gud kan ikke lyve. Det læste vi også før i 4. Mosebog. Gud er ikke et menneske, så han lyver. Et menneskebarn, så han angrer. Når han har sagt noget, gør han det. Når han har lovet noget, lader han det ske. Gud kan ikke lyve. Det står direkte i Hebræerne 6:18. Der står der, Gud kan ikke lyve. Og det er jo egentlig fantastisk. For det betyder, at det, der står i Bibelen, det er sandt. Det, han har ved sin ånd inspireret folk til at skrive ned, det er sandt. For han kan ikke lyve. Jesus siger, jeg er vejen og sandheden og livet. Hvis han stod af løgn, så var han da ikke sandheden. Hvis han bare havde et lille græn af hvid løgn i sig, så var han ikke sandheden. Men han er sandheden. Gud kan ikke ændre sig. Han forbliver den samme i går, i dag og til evig tid. Han kan ikke. Der står i Salmernes bog 102, vers 26-28, i ældgamle dage grundlagde du jorden. Himlen er dine hænders værk. De går til grunde, men du består. De slides op som klæder. Du skifter dem ud som en klædning.
De skiftes ud, men du er den samme. Dine år får aldrig ende. Han er den samme. Og det er det, der er så fedt, når vi ved, at han er den samme. Når vi ved, at Gud ikke ændrer sig, ligesom verden gør, så kan vi altid vide, hvem vi kommer til. Vi kan altid vide, når vi kommer til ham, så bliver vi ikke skubbet væk. Vi kan vide, når vi kommer ind i hans nærvær, så siger han, kom. Han, i morgen der er det ikke, gå med dig, for jeg har en træls dag, jeg er bare morgensur. Sådan er han ikke. Fordi han er den samme. I går og i dag og til evig tid. Og han elsker dig altid, hvis du elsker ham. Han ønsker, det skal være gensidigt. Hvis du stopper med at elske ham, så er han stadigvæk stå, kom nu tilbage, mit barn. Men han kan ikke elske dig fuldt ud, hvis ikke du gengælder det. Han kan ikke. Har han engang givet et løfte, så kan han ikke løbe fra det. Han siger, der står i Salmernes bog, 89:35, jeg bryder ikke min pagt. Jeg ændrer ikke, hvad jeg har lovet. Det gør han ikke, og det kan han ikke. Der står i Jeremias bog, 33:20-21, dette siger Herren, lige så lidt min pagt med dagen og natten kan brydes, så dag og nat ikke kommer til rette tid, kan min pagt med min tjener David brydes, så der ikke er noget af hans slægt til at sidde som konge på hans trone. Og pagten med levitepræsterne, som gør tjeneste for mig, kan heller ikke brydes. Og David var, og det er derfor, jeg tager den med, han var en mand efter Guds hjerte. Det var fra det gamle testamente. Når du har taget imod Jesus, så er du et barn efter Guds hjerte. Så det gælder dig det her. Gud kan ikke handle, uden at du tror på det. Han kan ikke. Gud kan ikke handle, hvis du ikke tror på det. Han er ikke tilfreds, hvis du ikke tror på det. Det står ganske enkelt i Hebræerbrevet 11:6, men uden tro er det umuligt at behage ham. For dem, den, som kommer til Gud, må tro, at han er til og lønner dem, som søger ham. Uden tro er det umuligt at behage ham, står der. Han kan ikke finde velbehag. Han kan ikke handle, hvis ikke du tror på ham. Nu vil jeg lige nævne nogle enkelte. Nu læser jeg ikke alle mulige skriftsteder op, men bare lige for at nævne nogle enkelte. Ellers så bliver vi aldrig færdige, hvis jeg skal tage dem alle sammen. Han kan ikke sove eller hvile sig. Han kan ikke dø. Han kan aldrig fejle. Han kan aldrig nogensinde lære nyt, for han ved allerede alt. Han kan ikke huske ting, som er blevet tilgivet. Den holder vi lige ved et øjeblik. Han kan ikke huske ting, som allerede er blevet tilgivet. Hvor mange gange har du været ved Gud med den samme ting og bedt om tilgivelse? Der er nogen, der har været ved ham mange gange. Jeg skal hilse dig og sige, du spilder din tid, du spilder Guds tid, og du hjælper Satan. Jeg er ked af at sige det. Men der står, at når han har tilgivet, så bliver de smidt i havets dyb. Der står, de bliver slettet. Der står der i Salmernes bog 32, der står der, lykkelig den, hvis overtrædelse er tilgivet, og hvis synder er blevet skjult. Og det ord skjult, der står, det betyder at blive overdækket, tildækket. Hvad er det, Jesus gør? Han stiller sig ind foran og dækker. Gud kan ikke se det. Det er væk. Det bliver et andet sted i Mikas bog. 7, der står der, det bliver smidt på i havets dyb. Det er væk. Hvem har givet dig fisketegn til at hive det op igen?
Så hver gang du kommer til ham med en ting, der bare tynger dig helt vildt, og du ved, at det har været lort, det du gjorde, du ved, det var rigtig og du har dårlig samvittighed. Ja, Gud han har mindet dig om det aller første gang, fordi der står Helligånden overbevist som synd, dom og retfærdighed. Ja, gå på knæ, sig undskyld, tilgiv mig, Herre, omvend dig. Og så tro på, at du er tilgivet. Tro på, at du har fået Guds nåde. Hvis ikke du tror på det, kommer du aldrig videre i dit liv med Gud. Aldrig. Du er nødt til at tage et valg. Jeg har givet før, har jeg givet eksemplet med Paulus, som var den, der gik ud og stenede de kristne, ødelagde dem, smadrede de kristne familier. Øj, mand, var en samvittighed, han har gået rundt med. Og så kommer Jesus og siger, du er tilgivet. Troede han på det? Ja, det gjorde han. Han tog det ind. Han levede i det og med det. Så hvis Gud ikke kan huske, hvad du har gjort, når du er blevet tilgivet, hvorfor i alverden går du så selv at huske på det? Det er spild af tid. Det er virkelig spild af tid. Undskyld. Slemme mig. Gud kan ikke friste nogen. Det kan han ikke. Der står i Jakobs brev, men ingen, som bliver fristet, må sige, jeg bliver fristet af Gud, for Gud kan ikke fristes af det onde, og selv frister han ingen. Men Satan, han vil gerne friste dig til alt muligt. Og han starter ofte med at friste dig til at stille spørgsmål til Guds ord. For eksempel tilgivelsen, som vi snakkede om før. Kan det nu passe, du er blevet tilgivet? Kan det nu passe, at Gud virkelig... Hvordan var det, det startede i Edens have? Kan det nu passe, at det Gud siger er rigtigt? Kan det nu passe, at du ikke dør? Det er djævelens måde, han kommer på. Kan det nu passe, at alle mennesker kan tale i tunger, selvom der står, at det er tegn, der skal følge alle dem, der tror? Kan det nu passe? Hold nu bare op med det. Lav en eller anden kirkeretning i stedet for, hvor de ikke gør det. Det er meget bedre for dig. Det er sådan, han starter. Kan det nu passe, at vi kan bede for de syge? Kan det nu passe, at der er ting i Bibelen, du ikke forstår? Ej, du må hellere dykke dybere ned i det. Du må hellere prøve at se, om du ikke kan finde nogen, der kan hjælpe dig. Nu skal jeg lige finde nogen på YouTube, der kan hjælpe dig til vranglærer, men det siger jeg ikke til dig. Bare kom. Det er sådan, djævlen arbejder. Han stiller spørgsmålstegn ved det hele. Og han er god til det. Virkelig. Men Gud frister ikke. Gud stiller aldrig spørgsmålstegn til sit eget ord. Aldrig. For han ved det rigtigt. Gud, han er stor nok til, at det, der står i Bibelen, det er det, vi har fra Gud. Så alle mulige, kan det nu passe, der ikke er blevet ændret af Bibelen en masse? Kan det nu passe, vi ikke skal finde noget andet at lave i stedet for? Kan det nu passe, at Jesus hedder Jesus og ikke Yahushua eller whatever? Kan det nu, skulle vi ikke hellere kalde ham noget? Det er sådan, han arbejder. Men husk, han er den samme. Han kan ikke fornægte sig selv. Det gør vi tit som mennesker. Wow, tak. Hvor er du bare god. Hvor er det flot, det du har lavet. Nej, det er ikke. Det er ikke noget. Nej, det behøver du ikke til. Fint. Er du god til at tage imod ros? Er du god til at sige tak? Jeg kender i hvert fald nogen her, der ikke er. Jeg er heller ikke altid selv god til det. Jeg arbejder på det. Jeg har meget at lære endnu. Men Gud, han fornægter ikke sig selv, for han ved, hvem man er. Og når vi kommer til ham, og ærer ham og ophøjer ham, så kan han ikke fornægte sig selv. Ej, det behøver du ikke. Det er ikke sådan. Jo, du behøver at ophøje ham. Du behøver at prise ham. Der står i Paulus andet brev til Timotheus 2:11-13. Troværdigt er det ord. For vi er døde med ham. Vi skal også leve med ham.
Holder vi ud, skal vi også være konger med ham. Fornægter vi ham, men også fornægte os. Er vi utro, forbliver han dog tro. Til fornægte sig selv, kan han ikke. Kan ikke dømme uretfærdigt. Gud kan ikke dømme uretfærdigt. Gud, han er retfærdigheden selv. Vi mennesker, vi har så mange faktorer. Prøv at tænke at være dommer. Prøv at sidde og skulle give en dom over et eller andet. Ah, men på den ene side, så sagde han jo, og på den anden side, så gjorde han også. Og på den tredje side og på den fjerde side. Det kan du nok forstå. Så vi tænker, at måske, jamen prøv en gang at tænke, den her kærlige Gud, som skal dømme en voldtægtsforbryder, og Gud, han er jo kærlig. Ej, jeg tror, jeg sætter ham fri, for jeg er kærlig. Jeg sætter ham fri. Ej, hvor er det bare fantastisk. Det er da fantastisk at have sådan en kærlig Gud. Men hvis ikke manden har omvendt sig, så går han ud og gør det igen. Hvem er han så kærlig overfor? Hvordan skal man egentlig dømme i sådan nogle sager? Se, Gud, han er retfærdig, og kan ikke dømme uretfærdigt. Gud, han er over vores små tanker. Vi forstår ikke, vi kan ikke se det fulde perspektiv, men Gud kan se det fulde perspektiv. Han kender dit hjerte. Han ved, hvad din motivation er. Han ved, hvorfor du søger ham. Han ved, om det er, fordi du vil vinde noget for dig selv, eller om det er, fordi du bare vil ophøje ham. Gud er retfærdig. Han er aldrig uretfærdig. Aldrig. Aldrig. Og det behøver vi ikke at frygte den dag, vi kommer i himlen, eller står ved Sankt Peters port, havde han sagt, som man siger. Du er nødt til at stole på Guds ord. Du er nødt til at stole på, at han er retfærdig. Han dømmer retfærdigt. Når der står, du elsker ham, så får du en plads sammen med ham, den dag du dør. Så lad være at betvivle, om du er frelst, den dag du dør. Nej, hvor har jeg dog hørt mange, meget apropos, er du sikker på, at du kommer i himlen, når du dør? Er du sikker på det? Nej, det gør du vist, det gør du. Du har vist ikke gjort nok, har du? Det er sådan, han arbejder ham, djævlen. Men Gud, han siger, den, som er retfærdig, bliver frelst af sin tro. Så rejs dig den tro, fordi han kan ikke dømme uretfærdigt. Han kan kun dømme retfærdigt. En anden ting, der er ret fed, han ikke kan, som faktisk er helt fantastisk, det er, at han kan ikke blive narret, og han kan ikke blive manipuleret. Uanset hvor meget du så forsøger, det kan godt være, at du er 7-meter-mester i at dreje tingene rundt og alt muligt, fordi du vil have din vilje. Den dag, du står for tronen, glem det, pomfrit. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre. Der står Paulus' brev til Hebræerne, kapitel 4, vers 13. Ingen skabning kan være usynlig for ham. Alt ligger blottet og åbent for hans øjne, og ham står vi til regnskab for. I Korinterne 4:5 står der, fæld derfor ikke dom før tid, før han kommer. Han skal bringe for lyset, hvad der er skjult i mørket, og åbenbar, hvad hjerterne vil. Der skal enhver få sin ros fra Gud. Du kan ikke narre ham. Det kan ikke lade sig gøre. For han ved, hvad der sker inde i dit hjerte. Han kender din motivation, og han kender alt, hvad der er i mørket. Så du kan forsøge fra nu af og til, du kan ikke narre ham. Hvis du vil have et godt råd, så stop med at give ham dumme undskyldninger. For alt muligt, uanset hvad det er. Ah, men jeg fik ikke lige gjort det der, fordi, ah, men ja, og stop bare. Det nytter ikke noget. Det er 100 gange bedre, at du kommer til Gud, før Satan kommer og anklager dig over for Gud. Hey, du sendte ham der, han har ikke gjort. Kom til Gud. Undskyld Gud. Jeg har fejlet. Tilgiv mig. Send mig igen. I stedet for at sidde og banke dig selv i hovedet, eller prøve at komme med milliarder undskyldninger for, hvorfor man ikke lige var det værktøj, Gud ønskede, man skulle være lige på det tidspunkt. Lad være bank dig selv i hovedet. Det skal djævlen nok gøre. Du behøver ikke hjælpe. Men du kan ikke skjule noget for. Du kan lige så godt bare sætte ord på det. Det fungerer langt, langt bedre.
Det kan godt være, at du tror på Gud. Og tænker. Jeg tror, der er en Gud. Det gør jeg. Og jeg tror, han har skabt himlen og jorden. Og jeg tror, han er almægtig. Det gør jøderne jo. Men hvis du ikke tror på Jesus, så kan han ikke frelse dig. Han kan ikke. Han kan ikke lukke folk ind i himlen, som afviser Jesus. Jesus, han siger selv, sandelig, sandelig siger jeg dig, den, der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Når vi bliver født af ånd, så er det gennem Jesus Kristus. Når vi bliver døbt igennem vandet, så er det for at blive døbt til at tilhøre Jesus Kristus. Intet menneske kan komme ind i Guds rige uden igennem Jesus. I kender det også. Jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen, altså Gud, uden ved mig. Eller i Bibelen på hverdagsdansk, der står der, uden igennem mig. Yes, Gud han kan ikke stoppe med at eksistere. Det kan ganske enkelt ikke lade sig gøre. Han kan ikke stoppe med at eksistere. Han kan heller ikke nogensinde, aldrig, ikke engang en lille bitte smule, ikke engang komme i nærheden af og forlade sine udvalgte. Har du svaret, da han kaldte dig, så er du hans udvalgte. De kaldte er mange, men de udvalgte er få. Han har kaldt på rigtig, rigtig mange. Men hvem svarede? Det gjorde du. Wow. Han kan aldrig forlade dig. Så stop med den her følelse. Jamen, hvis jeg træder bare et skridt forkert, så går han, for jeg er ikke værdig til det her. Jeg kan ikke, og han... Stop det. Som børnene sagde til mig, da de var mindre. Stop dig selv, far. Jeg vil bare sige, stop jer selv. Altså, hvis I tror, at han kan forlade jer. Han svigter ikke. Han går ikke fra dig. Det gør han ikke. Han er trofast. Det står i hans ord. Og en af de ting, han ikke kunne, det var at lyve. Femte Mosebog 31:8 står, Herren selv går foran dig. Han vil være med dig. Han vil ikke lade dig i stik og ikke svigte dig. Vær ikke bange og lad dig ikke skræmme. Hvor mange gange er du blevet skræmt over et eller andet? Hvor mange gange har du stået i en situation, hvor du tænkte, not fun. Hvor mange gange har du stået i en situation, hvor du tænkte, det her, det kan få de vildeste, alvorligste konsekvenser. Det kan ødelægge hele mit liv. Det tænker man hver gang, man får brev fra banken. Nej. Men han er så trofast. Stol på ham. Stol på ham. Så er der faktisk noget andet, han ikke kan, som er lidt spøjst, og alligevel meget forståeligt. Han kan ikke stole på os. Jeg blev faktisk rigtig ked af det, da jeg læste, dykkede ned i det, og bare havde sådan, Gud, hvor du bare kunne stole på mig. Må jeg bare være tro over for dig. Men jeg har også svigtet. Jeg har også undladt at gøre, hvad han sagde. Jeg har også sagt til ham, jeg skal nok gøre. Fik jeg det gjort? Nej. Vil jeg gerne? Ja. Der står i Jobs bog, kapitel 4, vers 17-18, der står, kan et menneske være mere retfærdigt end Gud? Kan en mand være renere end sin skaber? End ikke sine tjenere kan Gud stole på. Selv hos englene finder han fejl.
vores mål bør virkelig være at være tro over for ham. Men han kan ikke stole på os. Men jeg vil så gerne komme derhen, hvor han kan, men han kan ikke. Men derfor vil jeg stadigvæk gøre alt, hvad jeg kan. Hele mit hjerte for at behage. For at sige, her er jeg. Brug mig, Gud. Brug mig. Og jeg håber virkelig, hver en af jer vil stille jer hen i første række, når Gud siger, jeg har brug for en til at hjælpe. Hvem vil hjælpe? Jeg håber virkelig, I vil strides om at gå hen i første række og sige, tag mig, jeg vil gerne, mig. Jeg vil så gerne. Til gengæld. Det kan godt være, at han ikke kan stole på os. Men der er noget andet, han ikke kan. Han kan ikke glemme dem, der tjener ham. Han kan ikke glemme os. Vi får en plads i hans hjerte. Der står i Paulus brev til Hebræerne 6:10. For Gud er ikke uretfærdig, så han glemmer jeres arbejde. Og den kærlighed, som I har vist hans navn, ved, at I har tjent og stadig tjener det hellige. For Gud er ikke uretfærdig, så han glemmer jeres arbejde. Og den kærlighed, som I har vist i hans navn, ved, at I har tjent og stadig tjener det hellige. Gud er ikke uretfærdig, så han glemmer jeres arbejde. Og den kærlighed, I har vist hans navn, ved at I har tjent og stadig tjener det hellige. Prøv lige at smage på den. Jesus han siger, hvad hedder det, Matthæus 10:42, der siger han, og den, der giver en af disse små blottet bær koldt vand at drikke, fordi det er en disciple, sandelig siger jeg, han skal ikke gå glip af sin løn. Han husker, hvad du har gjort for at ære ham. Han husker ikke, hvad du har gjort for at ære dig selv. Jo, det gør han, hvis du ikke vil vende om for dig. Hvis din motivation er, at du vil gøre det for at ære dig selv, for at du vil opnå noget, så er det ikke noget, der skal være stolt over, der bliver husket. Men hvis du gør det, fordi at det er en disciple, den, der giver en af disse små et bær koldt vand at drikke, fordi det er en disciple. Sandelig siger jeg, han skal ikke gå glip af sin løn. Så husk, at motivationen skal være rigtig. Han husker det. Wow, min datter, min søn. Hans nåde, Guds nåde, han kan aldrig få den til at stoppe. Salme 107, vers 1. Halleluja. Tak Herren, for han er god. Hans trofasthed var til evig tid. Der står også et andet sted. Hans nåde er ny. Hver en morgen. Der står ikke en gang imellem. Der står ikke, hvis du ikke er morgensur. Men der står, hans nåde er ny hver morgen. Og når du ved det, og det er det første, der kommer i dine tanker, wow, din nåde der er ny hver morgen, Jesus, tak, så bliver man da ikke morgensur, det gør man da ikke. Så bliver man glad i ham. Den sidste ting, som Gud ikke kan, det kan godt være, at der er flere ting, jeg har bare ikke stødt ind i dem, og hvis I kan finde flere ting, han ikke kan, så skriv dem ned og gem dem, fordi det er faktisk ret fedt, hvad han ikke kan. Det er virkelig nogle gode ting, han ikke kan. Gud kan ikke tale tom snak. Det er vi mennesker bare virkelig gode til. Snikke, snikke, snakke. Gud kan ikke tale tom snak. Der står i Jesajas 55:11. Sådan er mit ord, som udgår af min mund. Det vender ikke virkningsløst tilbage til mig, men det gør min vilje og udfører mit ærende.
Wow. Er det også sådan med dit ord? Udfører det sin gerning? Taler du opbyggende ord? Eller taler du tomme ord? Eller taler du nedbrydende ord? For ord gør sin gerning, for ord er ånd. Så spørgsmålet er, hvilken gerning sender du dine ord afsted til at udføre? Sådan er mit ord, som udgår af min mund. Det vender ikke virkningsløst tilbage til mig, men det gør min vilje at udføre mit ærne. Der er så mange ting, som Gud ikke kan. Som sagt, jeg kom op på de her 26, og der er sikkert flere endnu. Men det Gud ikke kan, det bekræfter alt det, som han kan. Det bekræfter alt det, han gør. Det bekræfter den, han er, og det, han siger. Gid det var sådan med os, at vi ikke kunne synde, at vi ikke kunne lyve, at vi ikke kunne være uretfærdige, at vi ikke kunne tale tom snak. Gid, vores hjerter kommer derhen, hvor vi bare vil ligne Gud mere og mere og mere. Han vil dig virkelig gerne. Han vil dig så gerne. Du er nødt til at gøre det på hans præmisser. Du er nødt til at indordne dig hans åndelige lov. Du er nødt til at vide, hvad han kan, og hvad han ikke kan. Fordi hvis du beder imod Guds vilje, og hvis du beder ting, for eksempel, faktisk endnu en ting, han ikke kan. Okay, så er vi oppe på 27. Han kan ikke frelse mennesker, hvis ikke de selv omvender sig. Ja, der står i Guds ord, at vi skal bede for hinanden og så videre. Og vi kan ønske så meget, at der står, hvad I beder om, det skal I få. Det står der. Men Gud kan ikke gå imod sit eget ord. Det kan han ikke. Så hvis jeg beder for, at der er en, der bliver frelst, men personen ikke vælger Jesus til, så kan Gud ikke gå imod det ord og sige, jamen det er da fint, så frelser jeg ham. Han vælger godt nok ikke Jesus, men jeg frelser ham alligevel. Det kan Gud ikke. Gud har en åndelig lov. Gud har et regelsæt. Følg hans vejledning. Vid, hvad han kan, og vid, hvad han ikke kan. Så vil du også bede efter Guds vilje. Og så vil du opleve, at når du beder i forhold til hans vilje, så får du det, du beder om. Han ønsker, at vores hjerte skal være rettet mod andre. Han ønsker, at vores hjerte skal være rettet mod ham. Men hvor tit er det, vi beder for ting om os selv i stedet for? Det er godt nok tit. Ja, han vil gerne lede dig. Ja, han vil gerne hjælpe dig. Men søg nu først ham og gør hans vilje, så får du alt det andet tilgift. Ved, hvad du kan bede om, og ved, hvad du ikke kan bede om. Det hjælper os rigtig, rigtig meget til også at få en effektiv bøn, og til ikke at hjælpe Satan. Der er ingen grund til at hjælpe ham i vores bønner. Der er ingen grund til, at mismod skal tage over. For eksempel sådan en ting, vi snakkede om før med tilgivelse. Det nytter ikke noget, at du går på knæ. Vil du ikke godt tilgive mig? Jeg har godt nok fået tilgivelse 25 gange, men vil du ikke godt gøre det 26. gang? Det er dumt. I stedet for at tro på, hvad der står i Guds ord. Tak, fordi jeg er tilgivet, Jesus. Tak, fordi du betalte prisen for mig. Tak, fordi jeg ikke skal gå i skyld og skam mere, for du har betalt prisen på korset. Tak, Jesus. Sådan en bøn, den bygger dig op. Sådan en bøn, den skubber dig på vejen. Wow! Tak, fordi du har tilgivet mig, fordi jeg var et fjols den anden dag. Undskyld, at jeg ikke bad for ham der, da du sagde, at jeg skulle gøre det. Undskyld. Mit hjerte ville så gerne. Jeg kunne mærke, du råbte. Jeg kunne mærke, min ånd sagde, bed for ham, bed for ham, bed for mig. Jeg turde ikke, Jesus. Tilgiv mig. En gang. Men Gud, send mig ud på en ny opgave, så er jeg klar. Send mig ud. For det handler ikke om mig. Det handler ikke om min stolthed. Det handler ikke om, hvad jeg kan og ikke kan. Men det handler om, du sender mennesker på min vej. Og næste gang, du så svigter. Nej, nu gjorde jeg det igen. Nu kan du ikke bruge mig mere, Gud. Nej, nej, nej. Nu er løbet bare kørt. Eller tredje eller fjerde gang. Det går bare ikke godt. Gud, du kender mit hjerte. Jeg beder dig virkelig, at du må forme mit hjerte.
Jeg beder dig virkelig, at du må hjælpe mig til at ikke at få frimodighed, men til at tage frimodigheden. Og så arbejde på, hvorfor er det, du ikke gør det? Er det, fordi du er for stolt? Er det, fordi du er bange for at blive grint af? Er det, fordi du er bange for, at folk skal latterliggøre dig, ligesom de latterliggjorde Jesus? Samtlige disciple blev slået ihjel, fordi de priste ham, ophøjede ham, stod fast på hans ord. Når han lægger en opgave på din vej, så gå. Du vil opleve. Du lærer så meget mere på rekordtid, når du går i hans forudberedte gerninger, end hvis du kun sidder og læser din bibel. For tro og handlinger skal følges ad hånd i hånd. Wow, siger jeg bare. Ej, hvor er der mange mennesker der. Jeg har hørt så mange. Ej, vi vil bare så gerne opleve det, som du oplever. Eller sidste gang, hvor vi havde en helbredelseskanon, der bare oplevede det vildeste vidnesbyrd. Og folk sidder bare, wow, nej, hvor vil jeg gerne have hans salvelse. Wow. Gå. Den er uden for døren. De mennesker, der skal bedes for, er derude. Hvorfor oplever et menneske mængder af mirakler i sit liv? Fordi han går. Fordi han beder for folk. Fordi han tilsidesætter sig selv. Paulus var i ørkenen 3 år for at lære Gud at kende. Inden han begyndte. Hvorfor tror vi så, at vi kan nøjes med at læse Bibelen 14 dage? Og så ved vi alt. På grund af stolthed. Fordi vi ikke forstår, hvad det betyder at skabe vores rod i ham. Du kan sagtens gå ud en dag efter, eller 14 dage efter, du er kommet i tro, og så bede for folk. Sagtens. Men prøv at tage en med i hånden, der er lidt ældre i troen. Gud har sine egne principper. Fordi han elsker dig. Fordi han vil beskytte dig. Fordi han vil forme dig til, at han får mest muligt, både ud af dig, men også den, du er. Pludselig finder du ud af, hvor værdifuld du er, fordi du faktisk bliver et redskab for ham. Wow. Hvor tit takker du Gud for, at du er værdifuld? Hvor tit takker du ham for det? Tak, Herre, fordi du har skabt mig, som du har. Tak, fordi jeg er så værdifuld for dig. Tak, fordi jeg er dit barn. Tak, fordi du ønsker at bruge mig. Tak, fordi at uanset om folk har kaldt mig et fjols, eller en skovl, eller slået mig, eller misbrugt mig, eller whatever, så har du aldrig svigtet mig. Tak, fordi du elsker mig så højt. Uanset om jeg er blevet smadret i mine følelser, eller revet rundt i manesien, eller manipuleret af mennesker, så er det slut med dig. Brug mig her. Brug mig. For han er trofast. Den bøn, den forvandler. Siger det bare. Og Guds ord lyver.